Jeg starter lige på 5500. Så 4500, hvor lang tid der er gået. Det er klart. Hvor mange biler der var? 20 sekunder for 1 km. Ja, det fik jeg altså 19 sekunder, ja. 19,32. By the way, det er til, må du flyve med W fremad. Kan du gøre det med mus? Gør det med mus. Snakker du? Ja, det føles bare virkelig udjunk. Du whiner. Jeg holder det. Jeg blev altid piltasterne. Der forværrer det hedder det. Piltasterne simpelthen. Det gør jeg. Piltasterne. Ja. Nej, jeg styrer heller, fordi jeg er totalt dem drastisk for helvede. Det er godt noget. Godt nu det er. Nej. Jo. Jo. Hvad er der nu med? Jeg tror, vi crasher. Er det på en Jeep, eller? Ja. Jeg kørte den hele vejen ned fra. Fuck, du slammede den ned der, Jesper. Det føles jo lidt sådan. Kan du flere der? Ja, rulle. Det føles bare